Jackie lei di film da dove amo? No, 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 no. Mi, da dove amo? Film da dove? Yeah. Film da dove? Yeah. Oh my god, so Jackie lei di film da dove amo? So, I'm gonna get it now. Er det bare sådan her, eller hvad? Ej, hvor lyder det sjovt. Okay, hvad er det til, når jeg skal sige? Tilgår du stadigvæk, eller hvad? Ja. Hvad skal jeg sige? Et eller andet bare. Øj, der er skal jeg sige til dig? Okay, hvad skal jeg sige? Jeg ved ikke. Man er, så man er pik. Ah, det er der, jeg kan ikke finde noget. Prøv lige. Hallo, hallo. Okay, Mia, du vil sige sådan noget, så skrider vi. Okay. Kan du stoppe med din der? Ej, min væske ikke springe. Den her lækker. Okay, hvad skal jeg sige? Godt at få kobær. Okay. Nå, jeg skulle få at sige brandmand. Nej, nej, det siger jeg ikke. Hvad skal jeg sige? Hvad er for kobær? Jeg synes, det lyder bare så dumt, mand. Hvad skal jeg sige nu? Jeg er så glad for musik. Hey, Sjøs, hvor skal du filme? Okay, jeg siger da lige. Fuck, der er videre. Jeg vil gerne have en mix. Nej. Jeg vil gerne have en mix. Men det med en stor is. Og det skal være lidt cola. Jeg står tæt på det der. Hvad er det der kommer ud den her mand? Hvad betyder det, vi skal have mix? Vi skal hjem og have pasta med pizza i dag. Vi skal hjælpe ham væk. Ej, hvor er det varmt herinde. Snæk, tag det ud. Mike.